Jeg må starte med at sige tusind tak til jer, der har skrevet angående den her nye Wobbly Life opdatering. Til jer, der ikke ved det, så er der nemlig kommet en ny opdatering, og nogle af jer har fortalt mig, at jeg skulle tjekke den ud. Så det er, hvad vi gør i dag. Lige nu, så står vi inde i Wobbly Life, og for det ikke skal være løgn, så skal vi have efterladt chokoladekaninen herhjemme. Og grunden til, at vi skal det, det er, at vi skal ud og køre stærkt i dag. Der er nemlig kommet mange nye features til Wobbly Life. Nye jobs, nye måder, hvor biler kan blive studeret på, og meget andet. Og det, jeg tænker, vi starter med at gøre, det er at gå hen, se om vi ikke får købt en monster truck, og så skal vi have smadret nogle biler. Det har været en god tid siden, at vi har spillet The Wobbly Life. Og hvorfor? Det er fordi, der er mange opdateringer. Og det er lige præcis en af de opdateringer, som jeg har ventet lang tid på. Så håber I er klar. Spænd sikkerhedsselen. Herinde er monster trucken. Cars for sale. Vi skal ind og have den her super awesome monster truck også. Man kan ikke stjæle dem. Nej, det kunne altså være super lige at prøve at køre dem helt gratis. Så vi har 3.100 PT. Og jeg tænker, hvis vi bruger nogle af dem på at købe en ny monster truck. Prøv lige at dyrke den, man. Det ser awesome ud. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi køber monster trucken. Vi burde kunne spawne den her i nærheden. Hvis jeg skal være ærlig også, når jeg synes, man har købt en helt ny splinter ny bil, så burde den stå lige her. Lige her i deres tomme område. Der er bare ingenting, vel? Oh yeah, monster trucken. Den er faktisk ret lille i forhold til det monster truck. Jeg kan huske, at jeg havde den her monster truck i mit tidligere gem, som jeg desværre ikke har mere. Det er super ægget, ikke også? Oh, og by the way, der er kommet en ny repair shop. Fordi det er nemlig sådan, når man smadrer dine biler. Hvad er det der? Hvad er det der? Nej, hvor ser den derp ud, man? Hold op sådan. Nej, det er en af de nye biler, man. Åh, oh, hvor den derp. Men det er sådan. Ja, okay, super. Når man smadrer ens bil tilstrækkeligt nok, så skal den ind i Joe's Repairs og blive opereret helt gratis, ikke også? Så det er bare noget, man stiller sig ind. Boom. Og så er den repareret igen. Er vi enige? Okay, super. Det er så, man gør. Jeg ved ikke, er der andre repair shops end den der? Så det ser ud som om, at der i hvert fald er et par stykker. Jeg så ind nede på den nye island, og hvad er det der? Nå, det er construction jobbet. Ja, selvfølgelig. Men det, jeg tænker, vi skal, det er, at vi skal pimpe vores monster truck en lille smule, inden der, at vi smugler ud og får smadret nogle biler. Så det koster os 50 for... Åh, hvad farve skal vi have? Den skal være helt rød som en brutal monster truck. Okay, så nu er næste opgave at finde andre biler. Jeg synes faktisk ikke, jeg har set nogen. Alle er væk. Det er lidt ligesom en spøgelsesby lige pt. Apropos spøgelsesby. Hvorfor er det, at der ikke er Halloween-ting oppe i Wobbly Life? Jeg har fundet en bil! Jeg har fundet en bil! Okay, så jeg ved ikke rigtigt, om det... Jeg tror ikke, det kun er monster trucken, der smadrer biler. Men hvis nu smadrer den fuld ind i den... Hvad er der sket? Oh, der skete faktisk noget. Men der skete ikke noget med modstanderens bil, man. Jeg kalder det en modstander, ikke også? Det er sådan, det er bare en AI. Hvorfor er det, der kun sker noget med min bil, man? Jeg er en monster truck. Jeg prøver til... Oh, sådan. Nej, okay, så det virker sådan lidt, at man kan smadre andre biler i Wobbly Life. Okay, det synes jeg griner. Kommer den efter mig nu? Ja, den gør så. Så kom. Hvad vil du gøre, man? Jeg er en monster truck. Eller... Jeg kører ind. Jeg er ikke ind. Nej, prøv at se. De har kølerhjelmen, og vi har ikke set en død, man. Kan vi vide, hvad for en af os, der bliver smadret først? Altså sådan, bliver til et skelet-agtigt. Eksploderer, hvad biler nu gør i Wobbly Life, ikke også? Så lige nu, så har jeg den anden bil i godt greb. Ja, vi kører ikke rigtig videre. Hallo, man. Så kan du ikke lige blive ødelagt og eksplodere ligesom GTA og alt muligt? Apropos GTA, man. Jeg håber faktisk lidt, at de eksploderer ligesom bilerne i GTA. Kom da. Ja, nej, du kan ikke flygte fra mig, man. Du kan ikke bare flygte på den måde. Oh, der er bogstaveligt talt ild i bilen nu. Nej. Nej, det skal bare ikke på den her scene. Nej, hvor er det dumt. Sådan kunne faktisk eksplodere. Vent. Nej. Det er sgu ikke ild i min. Der er sgu ikke ild i min... Nej, min monster truck. Nej, hvor er det dumt, man. Hallo. Jeg vil gerne se et skelettet på min monster truck. Jeg ved dog ikke, om det er muligt at gøre. Så skulle måske prøve at spawne min bil, min monster truck, og så køre ind i den med en anden bil. Fordi det kan jo godt være, at der ikke er lavet skeletter, tror jeg, man kalder det, ved alle biler endnu. Og det vil sige, de biler uden skeletter, ja, der bliver man bare flinket op i luften, måske. Men lad os lige prøve at spawne monster trucken endnu en gang. Det var vildt, det der, man. Og lad os køre ind i den nogle gange. Bare fuld fræs ind i den. Det burde den tage skade af efterhånden, håber jeg. Woohoo!
Hvad, mand? Den tager jo intet skade. Ikke engang den her bil tager skade. Er det en... Oh yeah! Vi skal have en brandbil og gøre det med, mand. Det er det en af de mest robuste biler, der er i Wobbly Life. Ser man bort fra Monster Trucken, ikke også? Okay, go, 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 go. Hammer ind i den. Ja! Yeah, det virker. Det tager rimelig lang tid for den her om at nå op i topfart. Hvilket er super træls, ikke? Nej, jeg kom til at smadre den her i stedet for. Jeg tyder den ind i... Ind i en bygning. Så man kan bare også smadre bilen ved at bare tyde ind i bygningen. Åh, den begynder at ryge. Kan I høre det der? Nej, der begynder at lyde mærkeligt. Okay, så sidste dask. Nu burde den... Den burde da snart begynde at være ild i alt muligt. Okay, der er ild i den nu. Der er ild i den nu. Så lad os se, lægge mærke til den. Den burde... Ja, okay. Den eksploderer det sted. Så jeg tror lidt, det er fordi, der ikke er skelet til alle biler nu. Nej, hvor lyder den her sølle, man. Men jeg sagde jo lidt, at der kom nye jobs i Wobbly Life. Og det er der faktisk. Det er faktisk et job, som jeg personligt har gået hen og lavet for mig selv i Wobbly Life her sådan for rigtig lang tid siden efterhånden. Der er, man kan nemt være en detektiv, hvilket jeg glæder mig sygt meget til at prøve af. Og en anden ting, der også er kommet nu, hvor vi taler om biler, det er, at der er kommet håndbremse, så man kan drifte og alt muligt. Okay, måske ikke lige den slags drifting, okay? Men man kan vælge at drifte sin bil, hvis det skulle være noget. Så der står ikke rigtigt, at der er noget job herinde. Men ja, yeah, det er der lige nøjagtigt. Oh yeah. Ny to-do list entry. Har man en to-do liste? Men det har man. Cool. Aha, så det er alle de forskellige ting, vi har completed og tasket i Wobbly Life. Jeg hører faktisk godt, der kørte nogle ting, mens jeg startede Wobbly Life op og så videre. Der er f.eks. gone fishing og alt muligt dem her, men det vi sådan set skal gøre, det er at complete mit allerførste job. Okay, slap lige af, man. Det er der jo bare ikke klar nu. Og så den her detektiv 01 forstørrelsesglasset, der blev væk. Og der skal vi read caseboard. Og det kan vi godt gøre. Hvor gør man det? Det gør man herhen. Ja. Aha. Så det her, det er det forsvundne forstørrelsesglas. Detektiven sagde, at han havde det, da han forlod huset. Men han havde tabt det, da han nåede til stationen. Så spørgsmålet er lidt, om han har tabt det på vejen hen til stationen. Så vi kan faktisk se ruten fra hans hus. Det er det, der er sådan omtegnet med sådan en cirkel. Og så vejen hele vejen hen til stationen. Og jeg tror, vi skal kigge hele ruten igennem, for at se, om vi kan finde det. Men den der episode fortsætter. Har du ikke gjort det nu? Husk at smutte ind på tonskjold.dk/merch for at tjekke min nyeste merchandise ud. Der er alt muligt awesome på siden. Tusind tak til jer, der har gjort det forkant. Og lad os så komme videre. Så jeg er lige nu i gang med at køre hen mod huset. Og der er faktisk en stjerne hen ved hans hus. Det kan være, man skal følge sådan. Wow, wow, wow. Slap lige af, man. Jeg havde ikke engang trukket håndbremsen der. Men det kan være, man skal følge sådan en sti af gåder eller puzzles for at finde de her forskellige ting. Det kunne faktisk være awesome. Så hans hus ligger lige her. Og han svæver selv på, at han havde det, da han forlod det. Næh, det tror jeg næppe. Her er det, mand! Hallo, du havde det overhovedet ikke, da du forlod huset i morgen med. Eller i morges med en. Kan vi lægge det her op? Heldigvis har vi jetpack med. Bum. Det må helt klart være det her gigantiske forstørrelsesglas, han taler om. Hvis det ikke er det, så ved jeg ikke hvad. Jeg vil dog ønske, at det lyste lidt, så man faktisk vidste, hvor det rigtige, man havde. Fordi i teorien, så kan det jo faktisk være, at det er fuldstændig forkert, det bliver så med. Det kan være en pind med et glaslåg. Eller noget det. Jeg ved det ikke, okay? Fordi hvad der stadigvæk undrer mig, det er, at stjernen er hen med hans hus. Der er nemlig så markeret stjerne, så jeg håber, at de har forstørret sig glaset. Det var det, men! Yeah! Oh, old detective glove! Oh boy. Så vi har åbenbart fået noget detektivtøj, hvilket er super awesome, ikke også? Hvad? Har du ikke flere opgaver til os, man? Så han siger, prøv at komme tilbage i morgen. Hvad dag har vi in-game? Vi har faktisk klokken 5 om dagen in-game. Og det er vist noget med, at man kan begynde at sove ved 6-tiden. Så jeg tænker, lad os smutte hen og besøge bedstemor. Fordi nu er vi jo engang i familie, ikke også? Så kan man lige så godt gøre det. Okay. Men nej, jeg tænker nemlig, at vi får lov til at sove derhen. Slap af, min bil ser smadret ud, mand. Det skal vi nok også lige ordne. Det her, det er ikke helt bedstemors hus. Det er en eller anden helt tilfældig persons hus. Men jeg tænker godt, vi må sove der seng, ikke også? Kan vi sove nu? Du kan kun sove om natten, mand. Okay, vi skal vente 20 minutter. Ny dag, nye muligheder. Oj, så lad os prøve at smutte tilbage til detektiven, fordi nu er det jo en ny dag. Forhåbentligvis er de andre detektiver ikke på arbejde mere, fordi vi er jo en begynder detektiv. Vi burde have taget detektivoutfit på. Men nej, ikke når vi har Monster Trucken her, fordi Monster Trucken den er rimelig svær hernede oppe i bagagerummet, hvis man ikke har en jetpack, okay? Hallo, hallo! Der er en ny detektiv, bror. Yeah, man. Så vi har en ny case for dig. Så det her, det er grøntsagshandleren, og det er, hvor at osten, den blev væk, ikke også?
Der er et billede af osten. Hvis man nu var i tvivl om, hvordan ost så ud, ikke også? Så er der et billede af den. Og det der, det var medarbejderen, der rapporterede, at den var blevet væk. Spørgsmålet det er, om hun selv har taget den. Hvorfor har de ost i en grønthandler? Åh, nej. Okay, så vi skal virkelig have fikset den her. Jeg kom lige til at køre ind i en væg. Bare sådan helt på automatik. Detektiv mig, Torten, der er på sagen. Der er ostespor. Ohoho. Mus, du er færdig, mand. Okay, så der var ikke nogen mus lige her. Super. Så der er åbenbart ostespor hele vejen hen. Noget siger mig, det ikke er nogen gigantisk mus. Men hende der, der stod bag kasseapparatet, mand. Aha, så musen går her. Kan I se det? Er musen herinde? Den gigantiske mus. FBI, åbne! Nej, okay, super. Så der er åbenbart... Men det er det køkken. Vi skal nok hjælpe dig, mesterman. Okay, så hvor den henne? Den er gået denne vej. Aha. Jeg er meget spændt på, hvor denne her irriterende osteknasker, den har forvildet sig hen. Fordi man kan kun være super irriterende, hvis det er, at man stjæler alle folks ost, ikke også? Eller, det må de egentlig gerne. Jeg er ikke så meget typen, der er til ost, okay? Men, så sporene går over i græsset. Det går over i pizzabutikken. Nej. Den her ost, eller den her mus er ikke en mus. Det her, det er en, der stjæler osten for at proppe det på pizza. Eller er det? Har du som dig, mester? Der er rapportage om en gigantisk mus, der er blevet set i Wobbly Mall. Gå derhen og se, hvad der går ud på, detektiv. Wow, så er der åbenbart spottet en kæmpe mus herhenne. Så en sund går denne vej, og den havde kæmpe store tænder. F. Vi har lige åbnet døren til den største mus, der overhovedet findes i Wobbly Mall. Det her, det er jo kæmpe lager ost. Du... Nej, hvor nuttet, man. Prøv at se det kæmpe... Jo, du er ikke farlig overhovedet. Du var nuttet. Prøv at se nuttet, lille mus. Åh, du fangede mig. Jeg er ikke nogen rigtig mus. Jeg er bare en osteelsker. Ja, det kan jeg love dig for, du er, man. Så ham her musen, han går altså tilbage til stationen, når det er, at han er færdig med at spise alt det ost der. Ah, ikke hvis det stod til mig, men fair nok. Men er det en musehul? Der er en lille musehul. Endnu en wobbly mysterie er opklaret. Eller ikke helt. Vi skal tilbage til vores detektivboss for at se, om vi får noget ud af det. Jeg håber seriøst, vi får et eller andet syret outfit ud af det. Det kan være så vildt. Den der nye SWAT-bil, den ser der også som ud, man. Den burde vi nærmest have. Den tager vi. Den tager vi altså på den næste opgave. Musikkostym! Nej, hvor vildt! Okay, lad os tage den her. Kunne det ikke være vildt, hvis vi kunne farve den her SWAT-bil, så den ikke var SWAT-agtig mere? Også lidt antiklimatisk, ikke også? Hvad? Du ejer ikke det her virket? Jeg kan vide, om vi kan købe det et eller andet sted, huh? Fordi der er jo kommet de her nye køretøjer. Jeg er dog lidt i tvivl, om det er, om man kan købe køretøjerne selv også. Lad os spørge, har man beskikket, så der er noget til to. Det er det en af de nye. Det er det den der super mærkelige bil, jeg talte om, ikke også? Så traktoren, den var der forvejen, den var der forvejen. Så tro alt andet her var der i forvejen. Jeg vil bare gerne have en SWAT-bil. Det kan vi seriøst ikke få. Vi kan ikke få nogen SWAT-bil. Det kan være, det er sådan en politi-exclusive en. Jeg ved ikke, om det gælder, hvis man går ud af en af spillet. Nu har jeg lige prøvet at gøre det. Save game, gå til menuen, gå tilbage igen. Nu må vi se, om det er en ny dag. Hvad for en bil skal vi tage der? Limoen, man! Vi skal tage limousinen derhen. Kunne det ikke være vildt, man? Jeg havde helt glemt, at jeg havde fået den der limousine. Den fik vi jo... Var det i forrige episode, eller et par episoder siden? Hvor det var, at vi undlukkede nogle andre ting. Nemlig alle gaver i Wobbly Life. Har I ikke set den video, så vil jeg anbefale jer at gøre det. Vi fandt nemlig alle gaverne, der er i Wobbly Life. Og alle lokationerne blev også vist. Har du Wobbly? Ja, det virkede, man. Wobbly Life detektiv. Booyah! Endnu en case er i gang. En gammel dame har åbenbart mistet hendes kat. Okay, det kan vi sagtens fikse for dig. Så lad os prøve at se her. Den fortabte kat, bare lige ved at sige. Den forsvundne kat. Her er der et billede af den. Her er der et billede, hvor den sidst blev set. Plus den gamle dame. Og her er der et billede af den gamle dame igen. Okay, så spørgsmålet her. Jeg tror, vi tager SWAT-bilen igen. Fordi så kommer vi... Hvis vi nu skal op i højderne, så har vi SWAT-bilens tag til ligesom at bringe os derop, ikke også? Katten skal jo nødig komme noget til. Man kunne også have en brandbil med en brandstige og alt muligt. Nej, nu ved detektiver, vi er ikke brandmænd, hvad der? Kan vi vide, om SWAT-bilen kan gå i stykker? Det tror jeg, den kan. Okay, så hvis vi lige passer lidt på. Halløj med dig, bedstemor. Jeg hører, at du går rundt og mangler en kat. Så lille bedstemor, siger noget omkring, at katten løb denne vej. Spørgsmålet det er, om den så... er op i træ, ikke også? Det er jo det
Jeg tror, jeg har fundet træet. Nu må vi se, ikke også? Er det det her træ? Hallo? Nej. Altså, katte har det med at være oppe i træer. Er vi enige? Jeg har hørt noget kat. Jeg har hørt en kat miau. Er det det her træ? Hallo, misse kat. Misse. Er du heroppe et eller andet sted? Hvorfor? Det er det her træ. Jeg kan høre dig. Misse kat, kom ned derfra. Kom ned derfra, lille misse kat. Nej. Hallo, misse kat, du kan godt komme her. Kom ned fra det træ, siger jeg til dig. Kom ned fra det træ. Nej, du kan godt stoppe med. Okay, slap af, den hopper højt med. Kom ned med dig, misse. Nej. Du skal ikke løbe væk. Du skal løbe tilbage til B. Nej, nu er du på taget, mand. Hvad er det, du laver deroppe? Gider du godt komme ned derfra? Du er det der, jeg talte med om, vi skulle have en swap-bil, så vi kom højt op, ikke også? Men vi har heldigvis jetpacken. Kom ned derfra, ikke også? Nej, okay, du må gerne være deroppe. Super. Godt. Så vi skal have noget af det lækre favorit-kattemad. Spørgsmålet er, hvor man får det hen. Groceries, det må nok. Hallo, kan vi få noget kattemad her eller andet? Her, cat food. Ja, tak. Jeg tænker, en er nok. Så grådig er katten heller ikke. Og så tyk så den heller ikke ud. Så jeg tror ikke, den spiser særlig meget, okay? Så åbner for her. Ind med det her kattemad. Lukker for igen. Så. Vent lidt øjeblik. Det her, det er decideret sådan en detektivagtig bil. Fordi der er et decideret bagagerum, som antyder, at i en af missionerne skulle man have noget med i bagagerummet. Blandt andet første mission, Torben. Men der er også den her mission, okay? Halløjse, bedstemor. Jeg har taget noget. Eller tilfældig. Gammel dame, jeg har taget kattemad med. Lad os se, om det kan lokke hende tilbage hernede. Det ser faktisk ret nasty ud, okay. Og den hopper ned. Yeah! Prøv at se den søde lille missekat. Kan vi vide, hvad vi får ud af det her? Det er der kun en måde at finde ud af på. Tilbage til stationen! Eller, ja, jeg har ikke rigtig nogen sådan awesome detektiv jingle, okay? Hvis I kender nogen, skriv den ned i kommentarfeltet. Okay, den er taget. Den må I ikke tage. Og whoop. Ja, vi er landet næsten der, hvor jeg gerne vil lande. Okay, jeg håber seriøst, vi får noget awesome ud af det her. Endnu en case sauce. Vi har unlocket en kat. Vildt, tror jeg. Hvad? Efter en lang dag med opklarede detektivopgaver, tænker jeg, at det er på tide at slappe af og nyde udsigten. Hvis I kunne lide dagens episode Wobbly Life og gerne vil se jer opklare nogle af de andre sager, der er, skriv til mig nede i kommentarfeltet. Har I nogle secrets, jeg stadig ikke har opdaget i Wobbly Life? Og skriv nede i kommentarfeltet. Nu når jeg er i gang, hvis I ikke har gjort det endnu, husk at abonnere her på kanalen og ses næste gang.